Hej. Hej YouTube. Hey. What's up? Is he lying in there? Hey, what's up, man? Hey, Barty. Nå, men altså, hvis I ved det ikke, så er vi halv svensker. Og halv Og halv hvad? mexikaner. Ja, og faktisk ikke, så er jeg ret god til svensk. Det är också. Jag pratar svenska. Absolut tyst. Ja. Det er godt, du kommer fra Sverige. Ja. That's okay. Men hvad laver I så, mennesker? Fordi vi laver ikke noget. Skal vi gå en tur midt om natten? Skal vi? Meget hyggeligt, meget hyggeligt. Mener du det? Ja. Skal vi ud? Vi går ud lige om lidt efter den her video, så går vi ud og går en tur. Jeg er så sulten. Så må du købe noget at spise mere, men hvis det ikke er lukket kl. over 11. Tror du, der er pizzeria deroppe? Ja, vi kigger. Vi har lyst til pizza. Vil du være med til spisninger? Ej, for satan, nej. Desværre kan ikke se os, fordi det er ret mørkt herinde. Hvad så, mand? Hvad fanden lærer Men du? det er også faktisk ret kvæm. Ja. Vi er faktisk fucking lækre, okay? Nej. Ikke mig i hvert fald. Nå, men kan I godt lide Justin Bieber? Ja, jeg elsker Justin Bieber. Nina, har tanken åben? Nej, den lukker den ud, tror jeg. Ej, men for helvede. Justin! Hallo, hvad kysser du min mand for? Min mand, din skat, min mand. Hold din kæft. Nina? Vigtig swag, ja. Jeg kender en tank, der er åben, ikke? Ja. Men den ligger meget langt. Skider vi det ikke, det er ej. Er den ikke den under broen, og så hele vejen ned? Det er den der shell-tank. Ja, den er ikke helt ned den anden. Swag, mag, bone. Du tror slet ikke, der er noget på køber, der har åbnet? Ja, måske Mario eller sådan noget. Nå, men vi ses og have en god aften alle sammen. Hvor var det, at Flemming han købte den der pizza til os? Kan du huske det? Meget sent. Det vil ikke kunne glemme, det var altså ikke så sent her. Nå, vi ses mennesker. Hej hej.